Hej så, velkommen til Den Usynlige Hånd. Vi vil i dag lave mat B, sommer 2012, reeksamen. Jeg starter her med opgave 1, som handler om nogle matricer. Vi har fået givet en matrix A, hvor vi ved, at egenværdierne er 5, 7 og 9, og deres egen rum er respektivt spand af 1, 1, 0, spand af minus 1, 0 og spand af 0, 0, 1. Og vi skal til at starte med vise, at matricen A, hvor følgende gælder, er en regulær matrix. Og i stedet for bare at sige, det er fordi egenværdien ikke er lige 0, så tænker jeg, at vi lige tager en hurtig opridsning af, hvad en regulær matrix er. Okay, en regulær matrix kendetegner vi typisk ud fra følgende tre karakteristika, hvor det klart er betingelsen 1, som vi plejer at bruge her i, at determinanten af A ikke må være lige 0. Desuden så kan man sige, at en matrix er regulær, hvis der findes en inverse. Det er det, det her lille tegn betyder, at der findes en A minus første, således at vi kan invertere A, og vi får enhedsmatrisen, når vi ganger to sammen. Tredje betingelse, som man kan indføre, det er, at alle egenværdier er forskellige fra 0. Og i det her tilfælde, der vil jeg lige henvise til tredje betingelse her, netop at egenværdierne er alle sammen forskellige fra 0, og derfor må matricen være regulær. Yes. Det var sådan set det. Yes. Stadig sommer 2012, prøve 2. Anden delopgave, den første opgave, der handler om matricer, handler om matricen A er positivt definit. Og ja, det er den. Det er den første fremmest, fordi at vi kan se, at alle egenværdier er strengt større end 0, hvilket er en klassisk betingelse for, at en matrix er positivt definit. Udover det, så kan man også fortolke en matrix definithed ud fra dens ledende hoved under determinanter. Og det kan vi ikke gøre ud fra den matrix, vi har fået givet, fordi der kender vi ikke matricen endnu. Men i princippet, hvis vi kalder det her for vores A-matrix, vi har fået opgivet det i 3 kryds 3, så er de ledende hovedunderdeterminanter følgende. Det er matricen A1. Det er determinanten af matricen A1, B2, A2, B1. Og det er determinanten af hele matricen. En positivt definit matrix har strengt positive ledende hovedunderdeterminanter. Det er en anden mulighed at gøre det. Man skal passe lidt mere på med de ledende hovedunderdeterminanter, når man skal snakke om negativ definithed, fordi der skal der være alternerende fortegn, det vil sige, at de skal skifte alt efter, hvad for en determinant man er med. Ja, det var det. Yes. Så skal vi i gang med tredje delopgave, hvor vi skal anvende spektralsætningen, fordi vi skal bestemme en udgave af matricen A. Og det vi får givet i opgaveteksten, det er asymmetrisk. Og asymmetrisk betyder, at den er diagonal ortogonaliserbar, hvilket betyder, at vi kan bruge spektralsætningen, som basically siger, at vi kan opskrive A ved hjælp af Q, som er en ortonormeret matrix, og D, som er en diagonal matrix. Diagonal matrix er meget simpelt. Det er en matrix, hvor der alle andre steder end i hoveddiagonalen står nuller, og i hoveddiagonalen der står alle egenværdierne. Den ortogonal og ortonormal matricen Q er derimod lidt mere speciel. Den egenskab Q skal have, det er, at indbyrdes, der skal vektorerne, der står i søjlerne, de skal være indbyrdes ortogonale, det vil sige, at deres indre produkt med hinanden skal være lige 0. Det er de, når man bruger egenvektorer. Så dem har vi fået opgivet, det behøver selvfølgelig ikke regne på. Men Q danner man ved hjælp af egenvektorerne. Så lad os se her. Hvis vi prøver at kigge på Q, der skal være ortonormeret, så er det ikke nok med, at vi får matricen 1, 1, 0, hvis vi bruger egenværdi 5. Længden på vektoren skal også være lige med 1. Så det vil sige, at hvis vi skal skrive det overordnet op, så skal vi skrive V5
altså egenvektoren derop, divideret med længden på vektoren, normen af V5. Og den skal så stå i første søjle. Næste søjle, der skal vi så skrive V7, altså egenvektoren forregnet i 7, som vi har fået givet derovre. Og den skal igen nummeres, altså den skal sættes i forhold til længden på en vektor. Og ligeledes med den sidste. Her skal stå egenvektoren for en værdi 9, delt med normen for en værdi 9. Yes. Så hvis vi starter med lige at skrive Q ud, efter hvad vi har fået givet her. Hvis vi i diagonalmatricen sørger for at skrive i samme rækkefølge, som vi står her, for vi skal huske, at hvis vi skriver egenværdien 5 som den første egenværdi i diagonalmatricen, så skal egenvektoren være den første søjle i Q-matricen. Så, nu siger vi, at vi starter med egenværdien 5, så bliver den første vektor, den bliver 1 over kvadratrod 2, fordi længden på egenvektoren er lige med kvadratrod 2. Vi ser, at længden det er jo kvadratroden af koordinaterne i anden. Så vi har 1 i anden plus 1 i anden plus 0 i anden. Det er 2. Så tager jeg kvadratroden, så det er kvadratrod 2. Så den hedder 1 over kvadratrod 2. 1 over kvadratrod 2 og 0. Den næste egenvektor, det er så V7. Og den hedder så minus 1 igen over kvadratrod 2, fordi at længden på en vektor er givet ved koordinaterne i anden. Minus 1 i anden, det er 1 plus 1 i anden, det giver 2. Og så tager kvadratroden kvadratrod 2. Så minus 1 over kvadratrod 2, 1 over kvadratrod 2 og 0. Og den sidste, der er længden allerede 1. Vi har koordinaterne 0, 0, 1. Så der får vi 0, 0, et lille tjek, man kan gøre sådan her for at se, om man har skrevet det rigtigt op, det er, at man skal sørge for, at når man, vi kan bruge vores vanlige prikprodukt, hvis vi prikker den her vektor med den anden, så skal den altid give 0. Så det vil sige, at de her to vektorer prikker via 0, de her to vektorer giver 0, de her to vektorer giver 0. Det gider vi ikke noget. Yes. Så vi skal bruge Q. Vi skal bruge Q transponeret. Hvilket er en fancy måde at sige på, at man skal vende op på rækker og søjler i ens matrix. Så vi siger simpelthen, den her, den smækker vi herned. Yes. Så har vi skrevet den op. Nu har vi to Q-matricer, og hvis I kommer lige til at miste overblikket over det øverste, men lige nu der skal vi bare bruge Q-matricerne til at skrive videre. Nu mangler vi sådan set bare D-matricen, som vi snakkede om, det var diagonalmatricen. Og hvis vi skriver op i den rigtige rækkefølge nu, så har vi, at vi skal til det. Til at starte med, så kan vi lige vise systemet i matrixprodukter. Og det er, at man tager række og gangen med søjle og lægger sammen. Så det vil sige 1 over kvadratrod 2. Gange 5. Det er 5 over kvadratrod 2. Så siger vi minus 1 over kvadratrod 2 gange 0. Det er 0. Og så siger vi 0 gange 0. Det er 0. Så summen blev her bare 5 over kvadratrod 2. Så går vi videre stadig første række, og den her gang anden søjle. Så det bliver 1 over kvadratrod 11 gange 0. Minus 1 over kvadratrod 11 gange 7. Så det bliver minus 7 over kvadratrod 11. Og 0 gange 0. Til sidst får vi 1 over kvadratrod 2 gange 0 minus 1 over kvadratrod 2 gange 0 og 0 gange 9. Så der får vi 0. Og et lille trick her, det er, at når man ganger en matrix med en diagonal matrix, og så siger vi specielt her i spektralsætningen, så siger man, at man at vi smører egenværdierne ud over ortogonalmatricen. Så det vil sige, at i første søjle, der kommer der
til at stå første egenværdi gang oprindeværdi, anden egenværdi gang oprindeværdi og tredje egenværdi gang oprindeværdi. Og sådan er det faktisk hele vejen ned. Så vi får her, der siger vi første egenværdi, det var 5. Koordinaten er 1 over kvadratet 2, så det bliver 5 over kvadratet 2. Anden gang egenværdien er 7. Værdien er 1 over kvadratet 2, så det bliver 7 over kvadratet 2. Tredje, der bliver det 0 gange 9, så det er 0. Yes. Oprindelig værdi, 0 gange første egenværdi, det er 5. 0 gange 5 er 0. Yes. Anden værdi gange anden egenværdi, det er 0 gange 7, det giver 0. Og tredje, det er så 1 gange 9, så det giver 9. Yes. Og den skal vi så gange sammen med matrisen her, og der er der desværre ikke nogen, kære mor. Det er lige for hårdt med matrisbrug. Skriver vi den lige op. Sådan. Yes. Række gange søjlemultiplikation. 5 over kvadratet 2 gange 1 over kvadratet 2, det giver 5 halve. Og læg mærke til, at I skal ikke længere have nogen kvadratrødder generelt hernede, fordi den eneste grund til, at vi får kvadratrødder her, det er, når vi normerer dem. Men når vi ganger de to Q-matricer sammen, hvilket vi gør til sidst, så kommer de altid til at gå ud med hinanden igen. En lille note. Yes. Så det bliver 5 halve plus minus 7 over kvadratrødder 2 gange minus 1 over kvadratrødder 2, det vil sige plus 7 halve, så bliver det 5 over kvadratrødder 2 gange 1 over kvadratrødder 2. Det er 5 halve. Så siger vi minus 7 over kvadratrødder 2 gange 1 over kvadratrødder 2, det er minus 7 halve. Og 5 over kvadratrødder 2 gange 0, minus 7 over kvadratrødder 2 gange 0, og 0 gange 1, det giver 0. Yes. Så tager vi næste række. 5 over kvadratrødder 2, 1 over kvadratrødder 2. 5 halve. Minus, eller hvad, 7 over kvadratrødder 2 gange minus 1 over kvadratrødder 2. Det er minus 7 halve. Og så kører vi 0 gange 0, så det er vi mere til. Og det skal lige siges her, at et lille trick er også, at vi har fået vide, at det er asymmetrisk. Så det vil sige, koordinater her og her, her og her, og her og her, de skal være lige hinanden. Og rent set, så er det en god måde at tjekke sit resultat, hvor man altid regner alle koordinater ud ved hjælp af matrixmultiplikation. Men i det her tilfælde, så vil jeg våge at antage, at jeg har regnet rigtigt, så jeg smider bare nogle tal ind her. Hvis der er 0 her, og den skal være symmetrisk, så skal der være 0 hernede. Nå, diagonalerne mangler vi, så vi tager anden søjle med anden række. Det er sådan, vi får midten her. Så vi siger 5 over kvadratet 2 gange 1 over kvadratet 2. Det er 5 halve. 7 over kvadratet 2, 1 over kvadratet 2. Plus 7 halve. Og 0 gange 0. Yes, så bliver det 5 over kvadratet 2 gange 0. 7 over kvadratet 2 gange 0. 0 gange 1. Alt sammen 0. Så vi får 0 herovre. Det betyder, at der skal også 0 her. Og så mangler vi bare det sidste hjørne, og det finder vi ved den tredje række, gange med den tredje søjle. Så det er 0 gange 0 plus 0 gange 0 plus 9 gange 1, det giver 9. Og så er vi strengt taget færdigt, men for god ordens skyld, så skriver vi A op, og siger 5 halve over 7 halve, det er så 6. 5 halve minus 7 halve, det er samme som minus 1. Så får vi 0, minus 1, 6, 0, 0, 0, 9. Og så har vi givet en udgave af matrisen A. Opgave 4, der skal vi opstille matrisen A i anden. Så er vi meget simpelt at definere som matrisen A gange sig selv. Så hvis vi smækker den her på, hvor vi skrev af før, så følger det her faktisk den samme type matrix-multiplikation, som vi udførte lige før. Så det er jo herligt. Masser af dejlige gange og plus. Det skal også lige siges, at der er faktisk en bedre måde at tjekke på, at se, om man får en symmetrisk matrix, fordi der er
Det er enormt nemt at lave matrixprodukter i Excel. Det ligger vi nok lige noter op på et tidspunkt, fordi det er dumt at lave en fejl i sådan noget. Ikke desto mindre, så går vi i gang. Række gange søjle, som vi siger 6 gange 6, 36, plus minus 1 gange minus 1, det er 37, 37 chef, og plus 0 gange 0, sådan, der er. Okay, næste, 6 gange minus 1, det er minus 6, minus 1 gange 6, det er minus 6, og 0 gange 0. Tredje, det er så 6 gange 0, minus 1 gange 0, 0 gange 9, det er 0. Yes. Anden søjle, første række. Minus 1 gange 6. Det er minus 6. 6 gange minus 1. Det er minus 6. Minus 1 gange minus 1. Det er 1. 6 gange 6. Det er 36. Og 0 gange 0. Tredje. Minus 1 gange 0. Det er 0. 6 gange 0. Det er 0. 0 gange 9. Det er 0. Og læg mærke til, at når du ganger to symmetriske matricer med hinanden, så får du igen en symmetrisk matrix. Så allerede her, så vil vi skrive 0, 0. Så mangler vi bare diagonalen, som bliver bestemt af tredje række, tredje søjle, som så hedder 0 gange 0 plus 0 gange 0 plus 9 gange 9, så det giver 81. Så du får matricen, der hedder 37 minus 12 minus 12, 37 er 81, og 0. Yes. Opgave 5, den handler om, at vi skal nu bestemme diagonalmatricen, som han nu kalder A, tilhørende den symmetriske matrix, vi fandt, hvor vi satte den oprindelige A igen. Og det er lidt langt med spektralsætningen, vi har med at gøre her, og man skal bruge nogle tricks, fordi at vi ved, at det her udtryk, det kan vi også kalde for... Eller vi kan opskrive det igen, som var vores oprindelige diagonale matrix. Den kan vi opskrive som A i anden, det vil sige, eller det kan vi opskrive som QT AQ gange med sig selv. Det her det var vores definition på D til at starte med via spektralsætningen. Og D i anden, det må så bare være D gange med sig selv. Så bruger vi nogle små regneregler her, det er, at vi må godt ophæve parenteserne og sådan set starte, hvor vi vil med matrix-multiplikationen, så vi får et q i tiende af med q gange q i tiende. Så vi lige sætter en lille parentes rundt om, gange med a gange q. Yes. Er en såkaldt ortogonal matrix. Det vil sige, at når du tager den transponeret, så er det lige med den inverse. Og definitionen på den inverse matrix, det er netop, at når du ganger den med den oprindelige Q, så får du enhedsmatricen. Så det her, det er det samme som at sige QT A. Så får vi selvfølgelig, at a gange med a, det er a i anden, og gange med q. Og så, som sagt, q er en ortogonal matrix, så vi må også godt bare indsætte q minus første, hvilket står op på vores formel heroppe. Og så ser vi, at d i anden matricen faktisk svarer til den matrix, som vi skulle finde herop. Der er også et bredere resultat, der siger, at hvis du tager en funktion til diagonalmatrisen, til din oprindelige matrix her A, så er det det samme som at tage funktionen til diagonalmatrisen. Det kan være, at jeg kommer til at røvle lidt, men nu siger vi, hvis vi siger, at A, og nu er det ikke det A, nu er det det A, vi kendte fra starten, det var lige med QD, QT. Så hvis vi så tager f af a, en funktion her, der var det for eksempel i anden, så er det faktisk det samme som at tage funktionen af diagonalmatricen. Og det er det, vi har brugt her. Her har vi bare lavet et mindre bevis for følgende påstand.
som jeg ikke vil vise nu, men det betyder sådan set bare, at den matrix, vi leder efter her, den finder vi ved at tage. Lad os se. Vi skal lige den her ud, så vi ikke bliver forvirret. Og siger, at den A, vi leder efter, den er altså lige diagonalmatrisen i anden, som er lige med vores diagonalmatrix, det var egenværdierne. Gange med sig selv. Og der har vi en regneregel med diagonalmatricer, at produktet af to diagonalmatricer, det er det samme som produktet af diagonalerne med hinanden. Så her så har vi simpelthen, at det giver 25, 49 og 81. Og hvis vi havde brugt den sætning, jeg snakkede om til at starte med, og vi gerne vil udenom det her under mig heroppe, så kan vi gå ind og sige, nå, men hvis f er a, det er lige med q f af d, q minus første, det skal selvfølgelig være qt, det skal selvfølgelig hæves. Og funktionen f af a her, det er funktionen, der hedder at sætte i anden, så er det en matrix, vi leder efter her, det er sådan set det i anden. Og når man tager det i anden, så tager man egenværdierne i anden. Super!